Så nu er vi bare ind på Aalborggade. Vi har fået en lækker treværelses lejlighed til salg ind på Frederiksbjerg. Kom på nettet i går, og nu skal vi ind og til salgsskilt op, så vi rigtig kan komme i gang med synligheden af lejligheden derinde også. Så kom med på tur. Nu får I lov til at komme med. Vi skal ud og lave en boligfilm af et rækkehus, vi har til salg herude i Stavstrup. Grunden til, at vi selvfølgelig laver de her boligfilm, det er fordi vi ser, at køberne simpelthen får et rigtig godt førstehåndsindtryk af huset, inden de egentlig kommer ind og ser det på en fremvisning. Så det er en rigtig god måde at præsentere boligen på, ud fra de bedste sider, den har. Det vi gerne vil vise med de her små klip, det er jo at prøve at give jer derude så lidt mere indblik i, hvem vi er og hvad vi går og laver i vores dagligdag. Så har I nogle idéer eller tanker til, hvad det kunne være spændende at høre mere om eller se mere til, så skyd løs ned i kommentarfeltet eller send os besked her på de sociale medier, så tager vi det med i vores overvejelser. Jeg håber, I har nydt afsnittet.